Næsten hele første akt har vi kigget ned og sagt, øj, hvor er hun sød, og så har vi drømt om derude bagved. Og så tænkte vi, hvordan kan vi på den mest ærbare måde få dig til at drømme om os også? Og vi har fundet en rigtig god løsning. Vi har nemlig købt en gave til dig. Værsgo, Henriette, en lille hoved. Værsgo. Henriette, så vil vi synge en lille sang for dig. Den kommer her. Maestro. Vi er helt alene på denne her scene. Fornemmer du, hvor vi vil hen? Men slap bare af, min skat, for vi er gifte mænd. Vi ved godt, man hører om skumle charmører, som altid prøver sig frem. Sådan kunne vi aldrig gøre, vi er jo gifte mænd. Så hør nu her, min ven. Skønne kvinde, du kan roligt tage min hånd, for jeg er lykkelig gift. Så lykkelig og meget gift. Det at se dit strømpebånd, det vækker slet ingen drøm. Slet ingen drøm. For det er forskrevet. Lov at du ikke stopper, eller vil misforstå. Når jeg nu løsner de stropper, kan sagtens dele seng, for husk på, vi er gift. Lad os dele din seng. Jeg skal være en artig dreng. Vi kan være det på skift. Og du har så mange plusser over tænder, de behælde i dine vandrer igen. Du kan stole trygt på os. Vi er gifte mænd. Helt utrolig gift. Vi kan sagtens lige ske. For husk på, vi er gift. Men det er så længe siden. Det er jo bare mig og os tre, der vil give dig et lift. Før det hele bliver stift. Og vi elsker ikke din hofteholder, mens vi alle ligger der og slumrer helt godt, så kan vi igen. Du kan stole trygt på os, vi er gifte mænd. Gifte, men først og fremmest mænd. Der er gift, og så gift. Henriette. Skønt at have dig stående heroppe. Ja. Ved du hvorfor? Du er mindre end mig. Ja. Ved du hvad, nu håber vi jo virkelig, at du vil drømme om os. Ikke det vil du. Men på den anden side, vi vil jo heller ikke have, at der er nogen, der bliver jaloux, vel? Så vi har også købt en lille gave til din mand. Hvad tror du, han skal have? Han skal selvfølgelig have en flaske Esprit Valdemar.